Som du kan se, så har jeg taget en D-dur-akkord, og jeg løfter den igen. Jeg spiller ikke i højre hånd, men du ved jo godt, hvor højt eller hvor rundt. Jeg samler fingrene i luften. Kan du gætte, hvilken akkord jeg tager der? Nu sætter jeg den på. Ja, det var en D-akkord. Så er det meget vigtigt, at jeg samler mine fingre og løfter dem igen. Samlet. Ikke hver for sig. Ikke sådan her, hvor jeg så skal lede efter strengene. Nej, jeg tager fingrene samlet i en gruppe. Lillefingeren er ikke med. Så løfter jeg den igen, og sætter den på igen. Og her er det vigtigt, at du virkelig tager fat, så du får dine fingre til at huske positionen. Nu husker dine fingre ikke, hvor de enkelte fingre sidder. Det tænker den ikke over. Den tænker over, hvor fingrene sidder samlet. Så det svarer til, at dine fingre faktisk har taget et billede. Og på den måde husker, at det her billede her er en D-dur-akkord. Og nu går vi over til G. Kan du se, at jeg allerede forbereder den i venstre hånd? Nu sætter jeg den på. Og jeg løfter dem igen samlet. Samlet, løft, samlet, løft, samlet, løft. Og løft er også samlet. Der tager jeg en C-akkord, en D-akkord, en G-akkord.